Det her, det er Janis. Janis, kan du fortælle, hvad du har købt i dag? Jeg har købt nudler. Er de gode? Mm. Prøv lige at smage på dem, så vi kan se, at de er gode. Ja, det ser godt ud. Og det var hernede, det var købt. Derudover, så fandt vi også det her. Der er masser af lækre ting dernede. Og når Janis engang er færdig med den her dejlige kop, skal han prøve dem her. Og de er nemlig mega stærke. Den kommer i næste video. Derudover, så fandt vi også det her lækre baklava, som vi glæder os til at smage, når Janis er færdig med sine dejlige nudler. Og så Janis, så skal vi i gang med det lækre baklava. Lad mig høre, hvad du synes om det.